Banedanmark opsætter ca. 1400 master mellem Esbjerg og Lunderskov i forbindelse med elektrificeringen af banen. 700 langs det ene spor og 700 langs det andet. De 8-13 meter høje master bliver monteret på fundamenter i en afstand på mellem 60 og 80 meter. Nogle steder op til 100 meter, og i kurver står de langt tættere, ned til 10-15 meter. Banedanmark udfører arbejdet fra skinnekørende arbejdskøretøjer, når det ene spor er spærret i aften- og nattetimerne. I forbindelse med opsætning af masterne kan der forekomme moderat støj fra arbejdet, men arbejdsprocessen er kortvarig og varer under 10 minutter hvert sted, hvorefter arbejdskøretøjerne rykker videre langs banen.